Hej, mit navn det er Randolf Carlos Åby, og jeg er filmproducer og underviser. 77% af den danske befolkning synes, at tonen er skærpet i Danmark. Vi i Call Me vil derfor gerne give dig mulighed for at sætte fokus på det at tale ordentligt og få en reklamefilmsworkshop med producer og underviser Randolf. Kom ind for. Godmorgen. Hvad hedder du? Jeg hedder Magnus. Skønt at sætte dig ned, Magnus. Ja. Så hører det nemlig. Ja. Vi har tænkt os at optage 4 scener i vores film. Kom, prøv at stille op. Ja, det er ikke jeg. Sådan. Han skal jo komme. Og... Tak til det, Stille. Ro på sættet. Kameramand klar. Ja. Værsgo. Hvad laver du? På workshoppen vil I sætte fokus på det at tale ordentligt og få berøring med idéudvikling, lave storyboard, filme, klippe og redigere. Nu må jeg gerne bande. Hold kæft, hvor I seje. Så giv jer sådan op. Nu har du mulighed for at sætte fokus på det at tale ordentligt og få en reklamefilmsworkshop. Gå ind på www.talordentligt.dk og tilmeld din skole. Tal ordentligt, det koster ikke noget.